Det er jo mega fedt planlagt, og kunstnerne er fede, og maden er god, og det er bare mega god stemning, og folk elsker at være her, så jeg vil da glæde os at deltage i det her næste år. Det er så virkelig fedt initiativ, altså når man hører om alle de der ting, der sker i Fælledparken, så er det her virkelig et sikkert sted, hvor man virkelig sådan kan mødes på tværs af skoler. Altså jeg har mødt mange, som sådan, jeg kender fra andre skoler her, så det er virkelig fedt. Hej piger! I er jo aftens host, eller dagens hostess. Hvad lavede I på jeres sidste skoledag? Ja, altså vi var jo selv i Fælledparken. Det var ikke det største hit overhovedet. Og jeg tror også, vi kom her, fordi vi var sådan lidt... altså, vi ville meget hellere have været her, hvis vi selv gik. Ja, så det er ikke engang sådan symbolsk, at vi er her, men det er sådan oprigtigt, vi mener det seriøst. Ja. Hvis det her det var en mulighed, dengang, at I selv skulle ud af 9. Hvad vil I så tænke om det, og hvad vil I have lyst til at deltage? Yeah. Altså, man forstår jo godt, at når man hører om det fra skolelederen, så er det måske ikke det fedeste, man tænker. Men altså, vi vil 100% have kommet. Altså, sådan, det er så fedt. Jeg tror også, det handler om fællesskab. Altså, sådan, hvis du har en god klasse, hvis du har nogle gode venner, kom. Og sådan, det er jo virkelig lækre omgivelser af musik. Hvis du er her med dine bedste venner, får noget lækker mad, lytter, så er det jo altså, så er det klasse. Ja, 100%. Altså, vi vil 100% have kommet. Jeg tænkte, at det var virkelig nice, at der blev lavet sådan et arrangement for folk, der går ud af skolen nu. Så det er virkelig dejligt. Ja. Der kommer jo en lille surprise-jagt senere. Har I nogen idé om, hvem det kunne være? Vi hørte en lille fugl synge, om det var Lamine her. Ja, det er det. Så det er meget fedt, ja. Hvad tænker I om det? Virkelig nice. Ja, jeg så ham på Roskilde sidste år, det var virkelig fedt, så jeg glæder mig. Hvad tænker I om det her projekt? Sådan, hvis det skulle ske i fremtiden, hvad vil I så sige til kommende 9. klasser? Jeg synes virkelig, det er noget, man skal overveje, fordi det er en virkelig god idé, og sådan, det er også lykkes ret godt. Ja. Jeg skal også komme udklædt. Det er ret fedt, når folk er sådan tæt ud og kigge, hvad man kan og sådan noget. Altså, jeg synes, dagen er gået rigtig, rigtig godt. Vi har nogle glade unge mennesker på pladsen, men vi har selvfølgelig også været udfordret på nogle ting. Og det anerkender vi. Det ved vi godt. Det vi hører fra beredskabet, det er, at de er enormt positive omkring vores fest. De synes, det er det her setup, man skal køre med. Og det er trygt og sikkert for alle elever at være her hos os. Jeg er samarit ved Hovedstadens Beredskab, og jeg synes, at dagen den har været en kæmpe succes. De unge mennesker de har været glade og har været festlige og i godt humør, og har været glade for det her arrangement, der er blevet stablet på benene. Og sikkerheden og os samaritter, vi har været klar, når der har været brug for det. Men der har ikke været det store i dag. Folk har været meget søde og nede på jorden, selvom de har haft en god og festlig dag.